ズーン。Ho, ho, ho. Hej, hej, mit navn er Brian. Du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. Glædelig jul. Jeg håber, du får en god juleaften. Jeg håber, du får en rigtig dejlig dag med din familie og samvær og alt det her, også selvom vi har corona. Jeg vil bare sige tusind tak for et rigtig dejligt år. Vi nærmer os nytåret, og det glæder jeg mig jo som altid til. Der er ingenting at rafle om. Det gør jeg. Men jeg vil lige have lov at ønske dig rigtig glædelig jul. Må dit hjerte få den kærlighed fra familie og venner og bekendte og kærlighed og kærester og alt det der nu er, som man skal have kærlighed fra. Og gaver. Gaver. Ja, dem skal vi også have. Men vi skal også have noget god mag. God mag. Det glæder vi os til. Jeg kan godt lide foder. Det er nok også ved at være synligt på min kadaver. Men sådan er det. Jeg vil bare ønske dig rigtig glædelig jul. Kom godt ind i det. Nye år også, ja. Kom godt igennem julen, og må freden være med dig. Dette er hjerternes fest. Lad det gøres med kærlighed. Mit navn er Brian. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Hold den flyvende. Bzzz.